Hvad så alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen tilbage til endnu mere af min serie OB op i top, som der ikke har været meget af i noget tid. Det beklager jeg selvfølgelig til jer, der er rent faktisk nødsagen og fuldt med i den osv., men vi er altså langt om længe tilbage. Vi kan se, at vi starter med at sætte Lund ind på højre bakken i stedet for Dessler, og så hopper vi altså direkte ind i første kamp her mod Orlando City. Og vi starter altså således ud, det er også der får første chance, stille og roligt, lægger vi den altså bare ind til Anders K. Jakobsen på midten af banen, der gør det til 1-0 til os. Og det var en rigtig, rigtig fin starter. Det var faktisk sådan, i den her kamp generelt, var der så mange chancer og mål, at jeg kun har valgt at tage målene med som highlights. Fordi hvis jeg skulle samtidig have alle de andre chancer med, hvor der ikke blev scoret på, så ville den her kamp alene sådan fylde 10 minutter af videoen. Det var bare alt for lang tid, så jeg har altså kun mål med, som sagt, i den her kamp her. Der er altså også, der gør det til 2-0. Rasmus Vestersen iskold chipper den bare i midten af målet, og gør det til 2-0 til os, og vi var altså i fuld kontrol over ham her. Der, som sagt, ja, der går 20 minutter her, vi har haft en masse chancer ind imellem, og ja, som jeg siger, vi tager dem ikke med. Vi har til gengæld her, lige inden halvlejen, gør vi det til 3-0, lidt heldigt faktisk, vi får skudt på den der, men en rigtig lækker frisparkskombination, der faktisk vælger, eller der faktisk ender med at give pote til os her. Min modstander kom dog til gengæld også ned, han var selvfølgelig ikke helt færdig endnu. Rigtig, rigtig, rigtig skidt clearing af os, og på en eller anden mærkelig måde, så formår han at score på den der rigtig, rigtig, rigtig skidt forsvarsarbejde generelt af mig, og han får altså reduceret, bringer sig måske en lille smule ind i kampen igen. Det blev i hvert fald måske lidt mere spændende her, bortset fra, at jeg er sådan, ja, 3 minutter efter, løber op med Anders K. Jakobsen og scorer til 4-1, så ja, så det var faktisk ikke så forfærdeligt. Hvad kan man sige, det blev ikke helt så spændende igen alligevel, som man måske skulle have troet. Her er det også at lave nogle rigtig lækre kombinationer, og sender den altså ind i kassen til 5-1. Vi var i ren cruise control herfra, det var ligesom om vi skabte bare chancer, hvis vi følte, vi havde brug for det her. Til gengæld min modstander, der kommer ned, han er jo også lige et lille sweat mål, det er selvfølgelig fair nok, så står den 1-1 på den konto. Og som jeg sagde, altså, ja, han scorede her, men det var som om, at vi egentlig bare kunne score, når vi havde lyst. Og vi skal selvfølgelig ikke have, at han tror, at han kan komme igen. Så vi går selvfølgelig op og bruger den her rimelig vanvittige kraft, lad os sige det sådan, hvor vi bare kan score, som det passer os. Og det gør vi her. 6-2 bliver det altså til. Jeg kan ikke lige huske, hvem det var, der scorede det, når jeg ikke sagde, jeg tror, det var Anders K. Jakobsen eller Rasmus. Det kan faktisk også være lige meget, hvem det var, der scorede. Men i hvert fald, vi får en 6-2. Sender Anders K. Jakobsen i dybden endnu en gang. En mod en mod mundmanden, og selvfølgelig brænder han ikke på den der. Gør det til 7-2 til os. Rigtig, rigtig, rigtig fint mål. Vi får scoret, og vi hopper altså videre. Vi er næsten ved at være vejs inde i den her rimelig lange, hvad kan man sige, målrige kamp. 43 minutter er der spillet. Det er Isuna, der laver en rigtig lækker tur der. Sender den videre til Anders K. Jakobsen, skyder bare for hyggens skyld udefra. Hvorfor ikke? Fin redning af hans målmand, men der er ikke nogen til at følge op på den for min modstanders vedkommende, så vi kan selvfølgelig bare stille og roligt drible igennem med Rasmus Vestersen. Lidt heldigt måske, vi stadig har bolden her. Rasmus Vestersen skyder på mål, og den bliver faktisk rettet af Anders K. Jakobsen, så bolden ender med at gå ind, og man kan faktisk se den på langsom gengivelse her. Jeg tror rent faktisk, det hjælper sig, at den ramte, fordi målmanden var på vej til at tage den, men fordi at Anders K. Jakobsen lige rammer den, så bliver målmanden lige lidt snydt, og den rører lige forbi, hvad kan man sige, den vej, han kastede sig. Så ja, vi vinder altså 8-2 her over Orlando City, og det vil altså sige, at vi nu har hele 9 point, ja, 9 point, woohoo, i 10. division. Så det lover selvfølgelig rigtig, rigtig godt. Altså man kan jo sige, at man kunne forvente, at vi vinder sådan nogle kampe her, og de her lavere divisioner er jo selvfølgelig også bare, altså det er jo bare noget, der skal overstås hurtigst muligt. Det vil så sige, at vi går ind i kampen om selve trofæet i 10. division mod Millwall her. Og der er altså også, der kommer rigtig, rigtig godt fra start. Jønsson med bolden finder Rasmus Vestersen i dybden, men han formår altså ikke at konvertere den her chance til 1-0. Det er rigtig, rigtig træls, fordi vi havde mange problemer med det i første episode generelt. Men sådan er det. Til gengæld løber min modstander ned her, hele vejen ned af sidelinjen der, og det er faktisk et rigtig godt forsøg med saksesparket der, men heldigvis for os, for han ikke ordentligt ramt på bolden. Og stillingen forbliver altså 0-0, men så er det vores tur. Den her gang en rigtig lækker kombination, endnu en gang, og den her gang, så er det selvfølgelig Anders K. Jakobsen, der ikke skuffer, eller sorry, Rasmus Vestersen, der ikke skuffer derfra, og gør det til 1-0 til os. Og vi skulle altså også vise, og udbygge føringen, en rigtig fin tur af Rasmus Vestersen, snyder samtlige forsvarsspillere, en mod en målmand, lidt uheldig, han ikke scorer, men selvfølgelig har vi Anders K. Jakobsen, der følger op på bolden og gør det til
Tornal til os mod Millwall. Så en rigtig, rigtig fin start for os. Og det lignede bare endnu en kamp, som vi, ja, stensikkert skulle vinde. Men min modstander, han ville selvfølgelig også prøve at skabe et eller andet. Faktisk rigtig fint spiller han bolden rundt her. Vi kan ikke rigtig få bolden fra ham. Det her til gengæld, rigtig skidt forsvarsspil af mig. Han skyder ud fra og reducerer faktisk til 2-1. Det var ikke ligefrem klasse forsvarsspil af mig, og endnu en gang er det virkelig, virkelig skidt forsvarsspil af mig. Han kommer fuldstændig udenom spilleren der, men heldigvis for os er afslutningen overhovedet ikke god nok til og overlist Grydebust ind på mål. Så vi hopper i stedet for ind i anden halvleg her. Min modstander har lavet lidt udskiftninger. Han får første chance i anden halvleg, rammer overlæggeren på den, der er rigtig heldigt for os faktisk, fordi det var rigtig godt opspil. Han prøver igen, lægger den ind over, men bliver altså hættet ud til et hjørnespark. Vi holder indtil videre føring 2 i hvert fald, og det så stadig stille og roligt positivt ud, indtil min modstander altså kommer igennem her, og den der gang gør han det altså til 2-2. En kamp, hvor vi virkelig så ud til at have forholdsvis godt styr på vores modstander, så er det ligesom, at det hele meget, meget hurtigt faldt fra hinanden. Selvfølgelig så fortsætter vi med at gå op og skabe chancer. Det er Rasmus Festersen, der er igennem her. En mod en med målmanden, der skal selvfølgelig scores, men på en eller anden vanvittig, sindssyg måde, så sparker vi simpelthen bare sådan nogle bold der forbi, og vi gør det alt for tit. Og det skulle vise sig at blive meget kampafgørende faktisk, fordi i stedet for at løbe min modstander ned, lige efter målsparket, spiller den videre til, jeg vil ikke prøve at udsætte det navn der, men det kan også være lige meget, han gør det til 3-2, lige efter vi har haft, som sagt, en kæmpe chance for rent faktisk at komme op og føre den her kamp igen. Og min modstander, han var ikke færdig. Løber ned ad kanten her, vi kan slet ikke få ordentligt fat i bolden. Kenneth Emil Petersen prøver så godt han kan at følge med. Lidt heldig, min modstander stadig har bolden, ligger den ind over, men heldigvis for os hætter han den langt over mål. Så vi skulle selvfølgelig sætte alle mand frem, kan I se, vi sætter den på ned i højre hjørne. Anders K. Jakobsen med bolden, dribler rigtig, rigtig fint, trækker også et frispark lige på kanten af feltet. En gang lige får et straffespark ud af det, men sådan er det. 76 minutter spillet, 77 minutter her. Vi prøver med en lille frisparkskombination, som vi jo har prøvet et par gange indtil videre. Spilleren i dybden til Rasmus Festersen prøver indlægget, og det er faktisk ikke særlig dårligt, men på en eller anden mærkelig måde, så formår Welbeck altså ikke at hætte den ind til 3-3. Og det vil altså sige, at vi går direkte ind og laver en udskiftning med det samme. Vi skal altså op og jagte den her sejr her, fordi altså ja, hvad har vi at tabe? Så vi kan se, at vi ender til en 4-2-4, den mest offensive formation i hele spillet, vil man vel nok kalde den. Vi har altså Jønsson ude på venstre midt, Jakobsen, Festersen op foran, og så sætter vi Welbeck ned på midtbanen sammen med Isuna, Edmundsson op på højre midt, hvor vi så lige får sat Trane ind i stedet for på midtbanen der, og så er vi altså done. Mikkel Dessler sætter vi også lige ind på højre bakken, og hermed er vi done. Og det vil altså sige, det er bare sidste skud i bøsten, vi har nu til at komme op og få den her føring igen. Vi får faktisk hjørnespark direkte efter, og det er ikke langt fra, at den der bold bliver hættet ind til 3-3. Vi får måske en sidste chance her. Vi sender den ved til Edmundsson, men der fattede jeg ikke, hvad der skete. Det er som om han ikke rigtig gider at møde bolden. I stedet for, så tager han i det hurtige træk, når forsvarsspillerne er alt for tæt på ham. Han takler bolden, og dommeren fløjter af til 3-2. Så det gjorde mig faktisk rigtig fucking irriteret, fordi altså, hvorfor skal han spille så lang tid på at møde bolden? Han skal da bare møde den med det samme. Men sådan er det. En kamp, vi så ud til at have fuldstændig styr på mod Millwall, taber vi altså desværre 3-2, hvilket vil sige, at vi skal ud i en så unødvendig ekstra kamp for at vinde det her 10. divisionstrofæ mod Partick Thistle, tror jeg det er, men nu tæller det. Jeg vil helst ikke hænge mig op på det, i hvert fald jeg er ikke 100%, men vi var altså sultne her. Vi skulle op og have den sejr her, og vi starter altså rigtig lækkert ud. 2 minutter spil, og jeg tror, det var Fettersen eller Anders K. Jakobsen, der gjorde det til 1-0. Vi prøver med et fint skud udefra her faktisk, men hans målmand puffer den altså ud til hjørnespark. Vi kan allerede se, inden for 10 minutter her er det også igen med en chance. Det er Lund, der vinder bolden på midten af banen, sender den videre til Isuna, og den der, den losser han altså ind til 2-0 til os, Isuna. Han skulle vise sig at have en, lad os bare kalde det, en rimelig god kamp, den her kamp her. Det her var altså den første lækkeri, en af de første lækkeri, vi kommer til at se for ham i den her kamp her. Edmundsson den her gang med bolden, 22 minutter spillet. Vi finder Anders K. Jakobsen. Han dribler stille og roligt. Rasmus Festersen modtager den. Lidt heldig måske får den med faktisk, men Isuna dribler forbi forsvarsspilleren. Og Isuna med sit andet mål i den her kamp her. Og sit andet perlemål i den her kamp her også. Gør det altså til 3-0 til os. Rigtig fine sager, vi har med at gøre det. Og den her gang, endnu en gang kan vi se, hvor meget pres min modstander var under. Han fik ikke et enkelt ben til jorden. Og Lund, altså, vi kan jo bare spille os igennem, som det passede os. Jeg ved ikke helt, hvordan
vi sådan ligesom formåede at lave den der afslutning der, men det var faktisk virkelig, virkelig lækkert spil, og faktisk en meget chic afslutning, der desværre ender på stolpen, men Isuna samler op, gør det til 4-0, og han får altså også sit hattrick i den her kamp. Min modstander skulle prøve at komme op og skabe en chance, men heldigvis for os, Krølebust holder sig det rene bur, og man kunne virkelig se på ham. Det ville han gerne endnu en gang med en redning her, og han jubler altså endnu en gang. Han ville rigtig gerne holde den her clean sheet, det kan jeg selvfølgelig også godt forstå. Hen en gang er det til gengæld så vores modstander, der kommer op og skaber en chance, rigtig fint spillet rundt af ham faktisk. Meget, hvad kan man sige, tålmodigt spil, meget klogt spil. Den der losser han til og går lige forbi stolpen, og Krølebust formål så stadigvæk at holde sit clean sheet. Min modstander har fået et rødt kort her. Men det var faktisk ham, der skabte chancerne. Det var sådan ligesom, vi var foran 4-0. Isuna havde fået sit hat-trick. Vi kunne bare tage det stille og roligt. Og når man tager det stille og roligt, jamen så kommer din modstander igennem. Han gør det faktisk fortjent reduceret til 4-1 her. Og så var det ligesom, vi lige skruede bissen på og sagde, okay, det kan vi sgu ikke gå med til. Så vi spiller den videre til Edmundsson. Jønsson får bolden. Jønsson bliver taklet ind i feltet af hans forsvarsspiller. Og vi får altså hermed et straffespark efter 67 minutter spil. Et gult kort til forsvarsspilleren der, og det vil altså også sige det andet røde kort i kampen til min modstander. To røde kort havde han altså efter kun 67 minutter spiller. Vi kan lige se den igen. Ja, det er godt nok dømt af dommeren. Festersen skal altså spark. Han stepper op, og som altid gør Rasmus Festersen det stensikkert til 5-1 til os. Og ja, vi kan jo sådan set se efter 90 minutter spil. Det var altså... Ja, hvis vi virkelig havde lyst, så kunne vi bare lige lave en enkelt aflevering, og så var vi igennem, og det kunne vi også her. En enkelt aflevering, og ja, nu er vi i en 4v2-situation. Og den prøver vi selvfølgelig at udnytte. Nana Welbeck dribler rigtig fint igennem, men på en eller anden sindssyg måde, så formår han faktisk ikke engang at sparke den der ind til 6-1. Vi har endnu en chance. Welbeck den her gang prøver han ikke at sparke, han lægger den af, og det skal altså vise sig at give på det. Anders K. Jacobsen endnu en gang. Gør det altså til 6-1 til os, og han har altså vist sig at være rigtig god for os indtil videre i den her serie her. Fint spillet af Welbeck, og ja, når min modstander har tre spillere ind i feltet på et hjørnespark, så er det klart, at man meget nemt kan score mål. Min modstander giver bolden op, og der bliver altså flirtet af til 6-1 her. Så vi vinder 6-1, og vi kan se selvfølgelig Isuna, han går hen og får sin matchbold. To rigtig, rigtig lækre mål, og så måske et tredje lidt heldigt mål, som faktisk egentlig kom efter et fantastisk opspil. Får altså som sagt hat-trick, et virkelig, virkelig fed kamp for ham, og vi kan altså se, at vi vinder trofæet i 10. division, og ja, det er jo ikke noget specielt overhovedet, og det vil man nok højst sandsynligt forvente, at vi kunne, men ja, sådan er det. Vi får selvfølgelig lige billederne med, fantastiske billeder herfra, og det er altså kaptajn Kenneth Emil Petersen, der stiller sig frem til trofæet her, som vi kan se om lidt, som vi kan se nu. Og han løfter trofæet op, og yay, vi vinder 10. division, Det var meget svært. Men ja, man kan i hvert fald sige, det er da også godt at se, at det rent faktisk fungerer, fordi hvis vi havde fået tæsk i 10. division, så havde det set rimelig sort ud, men det er så også, der i stedet for at uddele øretæver til folk, vi kan se, selvom min modstander har mange chancer, er det altså også med de fleste chancer og fortjent, vinder vi 6. Det vil sige, efter nu 2 episoder og 5 kampe spillet, har vi altså 4 sejre og 1 enkelt nederlag, så det er... En rigtig, rigtig, rigtig fornuftig start på serien, og som sagt, vi er allerede inde i divisionen, så ja, hvad mere kunne man ønske sig? Det vil altså sige, det var det for den her episode, episode 2 af OB Up i Top. Hvis I er ny i videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen, og ja, endnu en gang, tusind tak, fordi alle er med alle sammen. Og vi ses!